Did you share that? No. Yeah. Yeah. Look at that. Oh, everything is in it. I can't believe it. Det kommer på højre side om... Jeg kan huske, hvor mange det er ikke til at tage fejl af. Det der spørgsmål, det er, hvordan bussen er. Lad os prøve at se, om vi kan komme lidt ind på... Når vi kommer derind, så må vi lige se, hvordan det er smart at parkere. Vi skal stoppe der, så skal vi være der i en halv time eller sådan noget. Nej, den ligger helt ud til vejen. Skovet og den ligger helt ud til vejen. It is unbelievably level. Jeg tror, det her bus travel, we cannot feel a trace of traveling. It's like train, just like metro. If you close your eyes, you cannot believe you're in bus. Nej, der kan du sgu ikke komme ind, kan du? Nej. Ellers så må vi måske holde ind på græsset. Jeg vil lidt længere op. Deroppe, ja. This is Department of the Forest now. Look at the patrolling vehicle. Hvad er smart? Så det kan bare holde ind her. Du kan ikke holde ud af rabatten. Du måske stoppe og kigge på igen. Oppe i hjørnet af have. Nå, er der et problem her? Jeg var lige ved at besøge dig. Der var også flyvende, og de aflyste. Men nej, jeg kørte ned igennem Valby. Har du knippet ned i askehullet? Det hele er gået ud. Har du gjort det? Altså, det var jo bare... Jeg har fået meget. Har du ikke så laver nogen? Jeg har meget toptøj. Ja. Der er noget bøger, der går helt fuldt. Det går meget. Der er meget oversvømmet. Jeg tror, I bruger det. Der vil lige have Fantastisk gode skovveje her. Ja, det er dejligt. Var I her i Petershave? Allerede? Nej, jeg var tilfældigvis næsten ned til Brandestakken dernede, så stopper vi der. Then the pocket roads are even smoother. Look. Yeah, jungle. Yeah, roads like mountains.